Hej, Kalle her. Så det er min morgen det her, som jeg gerne vil fortælle jer om. Den ene ting, jeg har fundet af, jeg gør, det er, hvor mange ord jeg siger på en morgen. Du er lækker. Nogle gange går jeg rundt og tænker, hvor mange ord jeg siger om morgenen. Der må jeg regne det ud af sådan her. Jeg tæller, hvor mange ord jeg synger og siger i en samtale med min bror. Den går sådan her. Hej Kalle, siger han. Så siger jeg hej. Så har jeg sagt et ord, og det er sådan, jeg vil tælle. Nogle gange synger jeg også, men aldrig særlig meget. På en morgen siger jeg 17 ord. Af de 17 ord var det mest brugte ord hej. Andre ord er 20 days college. Så er der hvor mange kalorier og så videre. Så jeg spiser morgenmad hver morgen. Så nu vil jeg vide, hvor mange proteiner, kulhydrater og kalorier jeg spiser. Det må jeg regne. Det er at kigge på bagsiden af produkterne og regne det ud. En ting jeg spiser er skyr. Der er 247 kalorier, 18 gram kulhydrater, 37,7 proteiner på 450 gram skyr. Havregryn, der er 363 kalorier, 55 gram kulhydrater, 14 gram protein på 100 gram havregryn. Hvor lang tid tager det mig at gøre min mad klar, den sidste ting. Jeg vil gerne vide meget om morgenen, jeg bruger på at gøre min mad klar. Jeg ser, hvornår jeg står op, og så hvornår det er færdigt. Okay, så jeg vågner klokken 7:10, så tager jeg tøj på. Efter det begynder jeg at gøre min mad klar. Det tager mig 5 minutter. Det vil sige, at jeg bruger 10% af min morgen på at gøre mig klar, for jeg kører nemlig kl. 8. Så ja, det var min morgen det der. Jeg håber, I godt kunne lide det, og hej, farvel.